Jeg mener, det er meget realistisk, at jeg godt kan æde 10 hvidløg, så det prøver vi. Vi starter med den største, så er det ligesom ude af vejen. Ja. Det er bare ligesom at æde lidt, lidt stærkt mad. Jeg må nok indrømme, det er lidt stærkere, end jeg regner med. Jeg har noget at skille ned med. Kan man få en ud? Først bagefter, ikke? Eller hvad? Jo. Det ved jeg ikke, hvordan reglerne er. Ej, må jeg få... Det styrer han vel selv. Ja, det Hold nu kæft. Altså, det er det, vi siger til dig. Jeg kan jo godt lide hvidløg. Det må være noget med, at man bare skal vente sig til det. Jeg kan godt. Hold kæft, hvor kommer jeg til at få ondt i maven af det her. Jamen, hvor gør det også nas? Altså, det er den eneste vej, hvis du vil blive tyrker. Du skal lære at spise videre. Min tunge brænder. Du er ikke engang halvvejs. Du har spist 3. Stop. Mand. Okay, for du stinker af hvidløg. Jamen, det er helt forfærdeligt. Jeg tror, at dem, jeg har spist rent så før i tiden, har ikke været helt friske. De her de er tilsyneladende fuldstændig lige for grønne af dem. Vi skulle have købt mere mælk. Og jeg startede også med de største. Det gjorde I hvert fald det er måske svaret til 4 så. Det bliver kun nemmere nu. Det kan godt være kun 2-3, men det, altså størrelsen svarede til, at det måske var 4. Alting? Ja, men det er Du sagde, jeg kan sagtens tage 10. Jeg kan sagtens tage 10. Der har jeg måske fejlvurderet. Det har været helt galt.